Hej, jeg tjekker bare lige ind for at sikre mig, at du har det godt, og du husker at være kærlig ved dig selv i dag. Tit der har vi så travlt med at være tavlige over for os selv og gonke os selv oven i hovedet for alt det vi ikke når eller det vi kunne gøre bedre. Husk, at du gør alt det bedste du har i dig. Og det er godt nok. Du er god nok. Så husk at være god ved dig selv i dag. Og husk lige at stoppe op. Og bare lige nyd alt det, der lige sker omkring dig. Og jeg har lige trukket et temakort til dig for resten af ugen. Og du får kærligheden overvinder alt. Og læg din skæbne i dine hænder. Så tag ansvar for dig. Kast noget kærlighed på dig. Og så gå ud og have en fantastisk dag. Tak fordi du er her. Hej.